Hej, Hej, hvad hedder du? jeg hedder Kim. Kim, hvad har du lavet her i dag? Ja, jeg er jo kommet herud for at banke lidt rust af, og så er jeg jo en ældre herre. Jeg er 65. Så jeg kommer ud for at vedligeholde mine køreegenskaber. Og den måde, jeg agerer på i terrænet. Det er godt, Kim. Jeg kan også mærke, at jeg bliver bedre på vej. Så det er noget af det, der er målet for mig at komme herud. Hvad synes du om dagen i dag? Nej, den har jo været fantastisk. I dag er det jo legedag. Vi kører nogle runder, som er defineret, men ellers så får vi jo lov til selv at træne det, som vi mener, vi skal og blive bedre på cykelisten. Og der har vi jo selvfølgelig noget sparring, og det, der er rigtig fint, det er, at vi er mange hoveder, så vi har nogen at snakke med. Kunne du forestille dig at bruge MC Safari igen? Ja, det kan jeg jo bare sige ja til, fordi jeg er nok en af dem, der kommer igen. Jeg har været jeg startede på skolen derude, og efterfølgende så har jeg og banket rust. Og hvorfor gør du det? Altså, der er noget socialt i at komme herud og snakke med mennesker, som deler den samme krop som mig. Som sagt, jeg er en ældre herre, og det er også rart at have noget netværk. Så det bruger jeg da også til. Og netværk, og får nogle kontakter rundt omkring, som så giver anledning til at køre i andre sammenhænge. Så det er primært det. Godt. Tusind tak skal du have. Velkommen.